historien om Job er historien om en mand, der bliver udsat for store prøvelser. Historien om Job er fascinerende, og derfor vil jeg læse den i uddrag. Kort sagt er det historien om en mand, der var givet store rigdomme, mange sønner og havde meget, meget høj status, og ender med at miste det hele, fordi Satan udfordrer Gud og siger, at det er kun fordi, at Job er velsignet med rigdomme, at han tilbeder Gud og elsker ham. Og hvis nu at alt var taget fra ham, så vil han forbande Gud og vende sig fra ham. Og i historien er der mange psykologiske situationer. Der er nogle smukke dialoger, som næsten svarer til noget shakespearsk drama. Og derfor elsker jeg den her historie, også fordi den har nogle personlige ekkoer for mig. Jeg vil læse den i uddrag med fokus på hovedlinjerne i den. Kapitel 1, Jobs bog, Gamle Testamentet. Der levede engang i landet Uz en mand ved navn Job. Det var en from og retsindig mand, der frygtede Gud og veg fra det onde. 7 sønner og 3 døtre fødtes ham. Kapitel 3 fortæller om hans ejendom, og vers 3 fortæller om hans ejendom. Vers 4 fortæller, at han havde mange sønner, og at han havde mange gæstebud. Og vers 5 fortæller, at han altid plejede at ofre på vegne af sine børn, sådan at der ikke ramte dem noget ondt. Hvis nu de havde tænkt ondt i deres hjerter, så skulle man gøre godt til gengæld. Nu hentede det en dag, at Herren spurgte Satan, hvor har du lagt mærke til min tjener Job? Der findes ingen som han på jorden, så from og retsindig en mand, som frygter Gud fri og viger fra det onde. Men Satan svarede Herren, mon det er for intet Job frygter Gud. Har du ikke omgæret ham og hans hus og alt, hvad han ejer på alle kanter? Hans hænders idræt har du velsignet, hans hårde breder sig. Hans hjorte breder sig i landet. Men ræk engang din hånd ud og rør ved alt, hvad han ejer. Sandelig, han vil forbande dig lige op i dit ansigt. Så sagde Herren til Satan, se, alt, hvad han ejer, er i din hånd. Kun mod ham selv må du ikke udrække din hånd. Så gik Satan bort fra Herrens åsyn. Og så en dag, da hans sønner og døtre spiste og drak i deres ældste broders hus, så kom der en og fortalte, at okserne, som græssede i nærheden, de var blevet taget af sabagerne, og alle var karlene, som arbejdede med dem, var døde. Der var kun en, der undslap. Og mens han endnu talte, kom der en anden og sagde, Guds ild faldt ned fra himlen, snudt ud blandt småkvæget og karlene og fortærede dem, og jeg alene undslap for at meddele dig det. Og mens han endnu talte, kom en tredje og sagde, kaldæerne kom i 3 flokke, kastede sig over kamelerne og tog dem. Karlene huggede den med sværet, jeg alene undslap for at meddele dig det. Og mens han endnu talte, kom en fjerde og sagde, dine sønner og døtre spiste drak deres ældstebrors hus. Og se, der får der et stærkt vejr hen over ørken, og de tog i husets 4 hjørner, så det styrte ned over de unge mænd, og de omkom, jeg alene undslap for at meddele dig det. Der stod Job op. Sønder rev sin kappe, skar sit hovedhår af og kastede sig til jorden og tilbad og sagde, nøgen kom jeg af mors skød, og nøgen vender jeg dit tilbage. Herren gav, Herren tog, Herrens navn var lovet. Slut på kapitel 1. I det kapitel ser vi, at der er et drama, der ved at udfolde sig mellem en satan, der udfordrer og får lov til at have magt over alt, hvad Job ejer, således han ikke må eje det. Han tager det fra ham. Han tager endda hans børn og døtre fra ham, og han bliver virkelig hårdt prøvet, og hans reaktion er, at han forbliver forbundet til sin Gud og velsignelsen og det, som han ved, at kommer fra denne Gud. Og på den måde bevarer han sin tro og sit håb og accepterer, at ligesom han kom med intet,
så kan han også tage afsted med intet. Det er Guds befaling og Guds magt, der gælder og tæller. Det er den, han følger. Og accepterer, der er sådan en psykologisk accept i ham, at han ejer egentlig ikke noget. Det er Gud, der ejer det hele. Det er den magt, der er bag universet, der ejer det hele. Og dermed er han jo bare ligesom en, der har fået givet noget, og nu er blevet frataget det. Og dermed finder han en dyb tryghed i sig, at så længe han er i Guds fold, så kan alting ske, uden at stille spørgsmålstegn ved, hvorfor det sker. Ligesom det kom, så kan det også gå. Og ligesom han var nøgen, kan han igen blive nøgen. Den anden side af det er jo, at man kan blive utryg ved, at som man som menneske ligesom er et sted, hvor man er sårbar og udsat. Men det har Job accepteret, at han er sårbar og udsat som menneske. Det er vi alle sammen på jorden. Fra vi kommer ind i den, til vi forlader den, er der altid risiko for sårbarhed og risiko for og mulighed for succes. Og her har vi så med Job, der har fået den her succes, og så ender med at blive sårbar og blive frataget alt. Han aner jo ikke om Satans udfordring, men han stiller ikke spørgsmålstegn endnu. Men nu kommer så de kommende prøvelser, som gør det endnu hårdere for ham.